Det er den. Det er flot. Jo, okay. det var rigtig godt. Det er du også. Nej, det er Kim her, der er professionel. Wow. Åh, det går så godt ud, det der. Det er så godt ud, det der. Hvordan kunne du lige gøre det der? Det er, når man har meget fart på. Det skal du spørge skilleren om. Nu kommer han der. Hey, Kim. Nu kommer bolden. Ham skal vi huske på Rose. Wow. Nej, var det godt, John. Wow. Sådan der. Jeg er så glad over, at alle pædagogerne er så hjælpsomme over for skieleverne. Det skal I have mange tak for. Og jeg kommer med til næste år. Så er det godt. Ja, tak. Tak. Så går musikken i gang med at spille. Den bliver ved med at spille til klokken. Den er 10:30. Man skal huske, skal man købe noget i baren, så skal man have penge med. Så jeg er sikker på, at vi får en super, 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 super god fest i aften. Jeg skal også sige tak til alle jer fantastiske medlemmer, fordi I har været med til at gøre den her tur til noget ganske særligt. Jeg synes, det har været godt at være her, selvom der har været frygtelig meget sne. Der har været dage, hvor vi ikke kunne komme ud. Jeg synes, de har taget det flot. Det skal jeg takke for. Yeah. Så har der været en masse medarbejdere. I skal også have tusind tak, fordi I selvfølgelig har været med til at gøre det her til en helt fantastisk tur. Så jeg synes, medlemmerne lige skal give medarbejderne en hånd. Tak for det.
ikke? Jeg skal huske, og lige høre efter igen. I morgen, der er der fredag. Når klokken den er 1 i morgen eftermiddag, så er der her hjemme på hotellet lavet en picnic. Picnic, det betyder, at man egentlig spiser udenfor. Det er godt nok ikke i morgen, men det kan være, at vi kan åbne vinduet. Og så spiser vi her indenfor. Men klokken 1 i morgen eftermiddag, det vil sige, at der er en masse skiløb på morgenstunden. Skummen, når man har spist en masse dejlig mad, har lyst til at komme ud og stå på ski igen, så er der også for det. Så, men rigtig god fest i aften. Tak skal I have. Det er sådan, at når vi har været på skitur, nogen har været her rigtig mange gange. Man plejer at få en medalje. Og den medalje, som I skulle have haft, den ligger hjemme i Danmark. Det er sådan, at jeg har glemt at tage den med. Det er ikke særlig godt. Kan du huske, I hører? Jeg har snakket med dem hjemme i Danmark i dag på kontoret. Er det alle, der trykker? De har puttet en medalje i en kuvert. Og sådan en kuvert bliver sendt til at være. Så i løbet af næste uge, når I kommer hjem, så dumper der en medalje ned i jeres postkasse. Just checking, Billy. You are still selling beer. That's okay.